Jeg hedder Else Marie Pedersen. Jeg er 70 år. Oprindeligt er jeg jo fra Jylland, men var en smut i København i 17 år. Og så flyttede jeg her til Lolland og har boet her siden 94. Så jeg er gift med Jørgen. Vi har 2 børn sammen, en dreng og en pige, og så er der 4 børnebørn. Jeg har været ansat ved politiet i 40 år. Nu har jeg kun noget fritids noget. Det er Marco Boldklub, og så har jeg et lille bitjob. Og der er jeg madmor i Kitchen Sisters. Så det er det, jeg laver nu. Den måde, jeg opdagede det på, det var jo, at jeg skulle på toilettet utrolig mange gange om natten. Og det startede jo så med et lægebesøg, og det lægebesøg blev jo så til noget, der gik videre til sygehuset, og det tog lidt længere tid at komme til undersøgelse, fordi at det var i coronatiden. Og den dag, hvor jeg skulle til scanning, der havde jeg så blod i urinen. Og så blev jeg lidt bekymret, vil jeg nok sige. Det lignede ikke blod. Det lignede et rød sodavand, for at være helt ærlig. Så jeg tænkte, er det blod i urinen det her, eller hvad er vi ude i? Men jeg var alligevel så bekymret, så jeg sagde, da jeg kom derover, at jeg vil gerne snakke med en læge, fordi at der er sket det her i dag. Og det var der ikke nogen problemer i. Altså, der var virkelig en, der kom og snakkede med mig. Og så sagde han, jeg tror, vi skal trykke på, du skal ikke blive urolig. Nu trykker jeg på kræftpakken, fordi så går alting meget hurtigere. Og det gjorde det så også. Og jeg blev CT-scannet, og der var så rigtig mange polypper. Og det viser sig, at de polypper, de jo sådan set sat sig på blærevæggen. Om det er gået udenfor, eller ikke er, det ved man ikke noget om på det tidspunkt. Så bliver jeg så opereret for at fjerne de der polypper. Jeg kan jo gå ind og læse det selv. Og der kom der svaret på en anden scanning. Og der sagde den kræft. Jeg tror, det er første gang, jeg faktisk får at vide, at der er kræft ude i lymferne. Og der græd jeg. Og så siger jeg til dem, der skal scanne mig, altså undskyld mig, men jeg er bare så ked af det, fordi jeg har lige læst, at jeg har kræft i lymferne. Er du så klar til at blive scannet? Ja, vil du det? Ja, det her, det tager jo ikke så lang tid. Så jeg lader mig scanne, og så sidder Jørgen, han sidder derude og venter på mig. Han har kørt mig, og jeg kommer ud, der bryder jeg sammen, og det gør han også. Og så går vi over faktisk, og vil godt snakke med en læge. Og det er så deroppe, hvor jeg blev opereret, og det var fredag eftermiddag, og alle er gået hjem næsten på det tidspunkt. Og så spørger vi efter, om vi må komme til at snakke med en læge. Og det kommer vi til derovre. Og så siger han, jamen det er godt, I kommer nu, fordi så kan jeg lige sætte i gang over, du skal over til urologerne nemlig. Der er jeg ikke kommet derover endnu. Så jeg skriver til dem nu, hvordan situationen er, så du bliver indkaldt ret hurtigt. Kemoforløbet, det starter jo, man kører sådan nogle serier, og det er stor kemo og lille kemo, og så var der en uges fri. Sådan kørte det i et halvt år. Lille, det var jo ikke andet lige en times tid, jeg fik det, og så var det hjem af. Og det gik sådan set okay. Men når det var stor kemo, så var det godt nok, det var jo næsten 6 timer, at jeg skulle sidde derinde. Og det havde jeg svært ved at tåle, den store kemo. Det starter jo med, at man får 2 liter saltvand, og så kommer kemoen, og så slutter man også af med 2 liter saltvand. Og det betyder jo, at man er pustet godt op, men derudover så kemoterapien, den har jo også sin indvirkning, og den var lidt hård ved mig. Efter kemoterapien, der tilbød jeg, at jeg kunne få immunterapi. Når jeg får immunterapi, så er det næsten på samme måde som kemoterapi. Man skal have noget væske ind i kroppen, og det var 3. uge. Nogle gange er jeg jo kommet ind og skulle have behandling, hvor jeg er fuldstændig helt nede på sokholderne. Jeg ligger hjemme på sofaen lige nogle dage, jeg kan ingenting, og så kommer jeg derind, og så siger jeg, vi booster dig lige. Og jeg tænker, hvad er så det? Det er prednisolon. Og inden vi er nået i Vordingborg, så er jeg klar til, at vi skal ud og handle nu. Jeg har jo taget meget på i vægt, og det generer mig jo. Og det sidder lige nøjagtigt omkring numsen. Jeg vil faktisk måtte ud og investere i nyt tøj, fordi at jeg har taget 10 kilo på i hvert fald. Nå, men altså, det er jo godt for noget. Det skal vi lige huske.
hele tiden, ikke? Ja. Jeg bliver jo scannet hver 3. måned, og der har jo været tider, hvor lymferne har hævet sig. Og når de gør det, så holder vi øje med den, så bliver jeg scannet lidt oftere, fordi at det kan jo netop være kræft, men de er så faldet igen. Og om det er kræften, det ved vi ikke, for der skal jo en biopsi til at finde ud af, om det er det, der har været årsagen, ikke også? Men altså lige nu, der har jeg været konstant i nogen tid. Så er jeg op til samtale igen, og så siger de, at de kan ikke sige noget om noget er gået udenfor. Det er ikke deres opfattelse, men altså, de vil nu foreslå med det flow, jeg har haft af polypper, at det ville være en god idé. Og så var der jo 3 muligheder med de ting, de kunne tilbyde mig i forbindelse med den her blæreoperation. Og jeg valgte så brikkerblæren. Og så blev der faktisk sat en operationsdato. Det blev så 4. november, oktober, november, 4. november. Og så fik jeg så fjernet blære og livmor og noget af skeden, og så nogle lymfer fik jeg også fjernet. Det er jo en pose faktisk, som sidder uden på maven, og som man sætter sådan et plaster på, hvor der er en ring, 55 mm, og posen har et hul, der er 55, og så sætter man ind på, bup, og det skifter, plasteret skifter man hver anden dag, og pose hver dag. Og så, jeg går på toilettet, jeg er bare blevet stand-upper nu, fordi jeg kan jo ikke sidde ned, så stor er på, altså så lang er posen, ikke? Jeg havde jo sygeplejersker, der kom her en gang hver morgen og hjalp mig med at lære det her nye system at kende, som jeg nu har. Det kørte fint, og alle var søde her. Det at sygehuset hele tiden, eller lægerne hele tiden, det siger, at vi holder lige øje med dig, du skal lige have en ekstra scanning nu. Det gør mig tryg, vil jeg sige, omkring min sygdom. Fordi at så er der styr på det. De ved, hvad de gør. Og jeg er ikke sådan, at jeg får søvnløse nætter af det. Slet ikke. Nej. Jørgen har støttet og hjulpet mig igennem hele forløbet. Og gør det stadigvæk. Kvæg coronaen, så har der jo også været det her med, at vi kunne ikke få besøg. Jeg kunne ikke få besøg af nogen. Men så begynder det jo at komme, og Stine der er nærmest på, og jeg havde ikke barn på det tidspunkt. Hun kom jo forbi alt det, hun kunne, ikke? Hver var det med Thomas og Helene, som jo arbejder for fuld kraft derude af. Alle har jo været søde og rare og kommet det, de kunne. Men Jørgen, han har været der hele tiden. Det har han sgu. Altså, jeg har været så mange gange inde på Rigshospitalet, at de sygeplejersker og læger og andet personale inde, at de har godt nok været der rigtig meget. Rigtig meget. Og været søde og rare hele vejen igennem og hjulpet mig. Så de er også med i den portion, ligesom Jørgen er, der har hjulpet mig, synes jeg. Det vil jeg meget gerne sige nemlig. Altså, jeg har aldrig troet på, at jeg sådan skulle stille træskoen sådan lige rundt hjørnet. Fordi sådan har jeg det jo ikke. Jeg ved godt, at jeg er blevet ringere i mange sammenhæng, men jeg har ikke sådan lige haft den tanke, nu er min billet udtrukket. Fordi det vil jeg bare ikke. Jeg tror virkelig på, at det skal ikke tage mig. Hvor jeg er nok heldig, at jeg har det humør, jeg har. Det tænker jeg. Og der er mange, der også siger det til mig, at de kan næsten ikke forstå det. Når vi cykler som hovedregel sammen, men hvis Jørgen ikke kan, så cykler jeg. Og jeg cykler også gerne alene, det er ikke fordi jeg ikke vil, men jeg ligger jo lidt i baghjulet, så bliver hastigheden måske lidt højere den dag. Og vi har nogle forskellige ruter, vi bruger. Det kommer lidt an på, hvad skal vi læse senere i dag. Og jeg skal også nogle gange tænke på mine kræfter, hvor mange kræfter har jeg til de andre ting i løbet af dagen, hvad jeg skal. Så siger jeg, i dag så er det en lille tur, så 10 kilometer, så har vi en på 12, og så har vi en på 15. Og over i motionsrummet, det er mere sved og tårer, ikke? Ej, ikke tårer, men på den gode måde, ikke? Jeg vil sige omkring maling, at det er jo et sted, hvor jeg kan være helt mig selv og leger mig væk fra virkeligheden, kan man sige. Jeg glemmer alt. Så det giver mig.
Jørgen og mig blev ret hurtigt enige om, at vi ville forsøge at bevare det liv, som de havde før i vores kræftsituationer. Og det giver en ro på, at jeg vil ikke sige, at alting er ligesom det plejer, men man tænker nogle andre tanker, er sammen med nogle andre mennesker, som vi begge to har behov for. Og det giver noget godt, at vi bare kan gøre det, for vi kan jo gøre det, så hvorfor ikke gøre det? Og det var sådan, vi tænkte. Hvis jeg skal give et godt råd, så er det gode humør altså godt at have med sig altid. Og selvom det nogle gange kan være lidt trægt og lidt så er det jo den gode gamle sætning, smil til verden, og verden smiler til dig.